Chaka, fantastisk koncert der. God stemning derude. Tusind tak. Der var sol, der var regn, der var sol. Kan du selv sætte nogle ord på koncerten? Ja, altså de 2 år kan jeg i hvert fald sætte på det. Der var både regn og sol. Ej, jeg synes, det var rigtig, rigtig dejligt. Og det var sjovt, fordi at sidste gang, at vi spillede her på Kløften, der spillede vi på samme scene, og der havde det regnet af helvede til, lige op til vi gik på. Den her gang så var det så lidt omvendt, men heldigvis så nåede jeg at sige til publikum, at hvis det skete, så sagde vi undskyld på forhånd. Og jeg må bare sige, at jeg synes, det var så sejt, at folk rent faktisk blev. Altså, og der var selvfølgelig nogen, der gik ind under træerne, men altså, jeg havde fornemmelsen af, at folk de var med hele koncerten. Og det synes jeg virkelig er godt gået, fordi det regnede sgu lige rimelig meget på et tidspunkt der. Tomgang og Ikke mere tid var jo din gennembrud der i 2012. Og der er jo sket ufattelig meget siden. Du må have ramt et eller andet i folk. Kan du selv sige, hvad tror du har ramt? For der er jo sket rigtig meget. Og det er et svært spørgsmål. Ja. Altså, jeg tror, noget af det, der har været med sangene, det er, at når man hører dem første gang, så kan man ligesom, man kan danse, og man kan hygge sig til dem. Og det tror jeg, det første folk har fået. Men så tror jeg, så prøvede at lave et ekstra lag med teksterne, at der faktisk er en dybere mening med det. Det handler ikke kun om at gå på klub, og det er også super fedt med folk, der laver den slags musik. Men jeg vil gerne prøve at lave noget andet. Og det tror jeg har ramt noget på folk. Det der med, at man både kan starte med at danse, men så kan man også gå hjem og tænke lidt over, hvad ordene egentlig betyder. Ja. Ikke kun blod er jo første gang, du egentlig selv producerer. Mm-hmm. Med succes, må man sige. Er det noget, vi skal se mere af fremadrettet, at du selv skal producere? Jamen altså, helt ærligt, jeg ved det faktisk ikke. Altså, det var meget, meget vigtigt for mig at prøve det af. Ja. Se, om det overhovedet kunne lade sig gøre, om der kom en sang ud af det, og det gjorde der. Og den blev også god nok til, at mit pladselskab gad at udgive den, og det var jo rigtig, rigtig dejligt. Men jeg vil sige, jeg kommer helt sikkert til at producere nogle ting selv igen, men om det lige skal være det med det næste, det ved jeg sådan set ikke, fordi jeg synes, der er så mange fede folk også, man kan arbejde med, og jeg elsker bare udfordringen i at lave noget lidt forskelligt en gang imellem. Ja. Så jeg tror, at det var virkelig det, der skulle til på det tidspunkt, og nu er det sådan, det prøvede jeg, og det lykkedes, og jeg synes faktisk selv, det er en af de bedste sange, jeg har lavet, så det er jeg helt vildt glad for, men så er jeg måske også klar til at arbejde sammen med nogen igen. Ja, okay. Jeg har faktisk tjekket efter. Frem til 28. august, der har du 27 koncerter. Ja. Hvordan klarer man det? Det er hver anden dag, du skal på scenen her, med det energiniveau, du har. Skal man ikke træne en del ved siden af, eller klarer du det bare ved? Jeg træner faktisk ved siden af, det vil jeg sige. Jeg har en god træner, men jeg træner nok ikke helt nok, og altså, det er jo der, det er jo publikum. Ja, altså, det er det, at du kommer ud, og så står du foran nogle mennesker, især sådan en dag som i dag, hvor de står ude i regnen, ikke? Ja. Og der er altså ikke noget tag eller noget som helst til at tage det. De står direkte i regnen, og de bliver der, og så kan man jo ikke andet end at få god energi af det, og tænke, så skal de kraftedeme også have noget igen, fordi det manglede der bare. Men mindre du har selv batteri siddende om i ryggen, så skal der altså rimelig godt kondital til det, du præsterer derude. Ja, men det er faktisk ikke så godt, som det ser ud. Okay. Men jeg klarer mig. Jeg vil sige, jeg får rigtig meget ud af publikums energi. Okay, super. Det var en god koncert. Tak for det. Vi håber at se dig igen. Jamen det kommer I til. Om I vil eller ej, om I booker mig eller ej, så kommer jeg igen. Dejligt. Tak for det. Tak.